I dag skal vi snakke om plader. Og vi kunne jo starte med det simple tilfælde, nemlig en enkeltspændt plade. Til det brug har jeg taget en plade med, en elastisk plade, pæn betongrå, og jeg vil lægge den op, så den spænder ca. 80 cm. Den er så simpelt understøttet på de her lægter, og jeg lægger noget belastning på. Og så skal vi lige se, hvad der sker. Ja, vi får selvfølgelig nedbøjninger, og en gang imellem med betonelementer, betonkonstruktion, så kan det være store nedbøjninger, fordi beton vejer meget. Og det kan vi også fornemme her. Hvis vi nu prøver at lægge en retskinne eller en lineal på, så ser vi, at her er faktisk rigtig meget luft under den. Det vil sige, at der er en rigtig stor nedbøjning. Og min præcisions tommestok her vil ved nærmere måling afsløre en nedbøjning på 31 mm. Se. Hvordan regner vi den nedbøjning ud, hvis vi skulle regne på det på? Ja, det er jo sådan set simpelt nok, fordi vi regnede som om, det var en bjælk, der spændte derfra og dertil. Det eneste forskel på det her og en bjælk er, at den er meget bred. Bjælker er smalle, fordi vi normalt lægger trængermering i bunden, og så sørger vi for, at det har en tilpas bredde til, at vi har plads til det. Plader er brede, fordi de som regel skal fylde et hul. Så hvad gør vi her? Vi har et problem. Vi er nødt til at finde en løsning. Og en mulighed kunne være, at vi kunne lade den spænde i to retninger. Hvis den kan spænde som bjælk på den her led, så kan den vel også spænde som bjælk på den led. Det burde halvere nedbøjningen. Men vi prøver lige efter. Vi lægger lige den til side. Vi lægger lige en ekstra understøtning op her. Vi lægger pladen tilbage. Og husk nu, lige før, med 6 kilo på, og den var enkeltspænd, så havde vi nedbøjning på 31 mm. Hvis det opføres som bjælker, spændende på begge leder, så skal vi nu få den halve nedbøjning. 15,5 mm. Vi prøver lige efter. Vi lægger lasten på, og jeg tror, I allerede nu kan fornemme, at den er dog blevet voldsomt meget stivere i det. Vi sætter retskinnen på igen, og ja, meget mindre nedbøjning. Vi tager måler efter. Vi er jo ingeniører. Og jeg konstaterer nu, at vi har ikke fået 15,5 mm nedbøjning, vi har fået 11 mm. Kun 11 mm. Det er omkring en tredjedel af det, vi havde før, og vi havde forventet halvdelen. Så her foregår et eller andet ekstra. Og det er vi nødt til at finde ud af, hvis vi skal udnytte det med den mindre udbøjning. Men lad os prøve at kigge nærmere efter, om der er andet, der ser sært ud. Ja, vi kan jo prøve at kigge på hjørnerne her. Prøv at se. De vipper faktisk op. Der er en pæn kontakt med understøtningen her, men her, der vipper hjørnet altså op. Og I kan muligvis se det, men ellers så banker vi på det. Så vi hører det. Det der, det er en god kontakt. Det er det her, ikke? Ja, der omkring, der fik jeg kontakt. Det er en 15-20 cm inde. God kontakt, god kontakt. Så vipper hjørnet op igen. Så vi kan sige, herude, der vipper hjørnerne op. Det her stykke, der er der en god kontakt. Så en meget mindre nedbøjning, end det vi havde tur og håb på, kombineret med en effekt af, at hjørnerne vipper op. Det betyder, helt ærligt, at så er vi nødt til lige at se på noget teori. Vi er nødt til at finde pladeteorien frem, før vi tør udnytte den her effekt. Og det er derfor, I lige skal lære noget om pladeteori, inden vi så giver os til at finde ud af, hvordan plader i øvrigt bærer.